Hej og velkommen til endnu en video om Clash Royale på dansk. I går spillede vi letter, i dag skal vi prøve at se, om vi kan ramme den satans top 2. Det ville være så fedt, hvis det kunne lade sig gøre. Vi giver bare los, håber på, at alting går fuldstændig som det skal. Iver vi 2, måske 3 wins hjem i streg, så er den der. Men det er svært. Jeg synes, det er et tough selskab, vi havnede i på det tidspunkt. Lige se, hvad han gør her. Når han spiller den her Tombstone, så kunne man jo forestille sig, at, at fyren havde et lavahavn dæk. Især når han også spiller minions bagefter, så lugter det rigtig meget af det. Slam, slam, mega minion. Det lugter stadig af engang lavahavn. Problemet med lavahavnen er selvfølgelig, at den gør nas. Især hvis han har en fireball til at tage det hele ud med. Kæmpe sick value for min lock før, og nu kan vores Hogwarter bare få lov at stikke afsted. Han bliver, altså indtil videre, så har vi fået en eminent start på det her spil her. Vi har skadet super godt. Vi tror, vi har styr på, hvad han spiller, og vores Ice Spirit gør ikke, hvad den skal gøre. Det gør, at han får et sving, heldigvis kun, på tårnet. Og lad os prøve at se, om vi kan spille en... der kommer lavahavnen. En knight efterfulgt af archer herover. Det kunne i hvert fald give noget super fin value, hvis tingene går godt. Jeg er i tvivl om, hvordan man skal gøre det her. Shit, man. Ja, altså problemet er, at den fireball, den tager det hele ud på en gang. Og det gør nas. Det gør rigtig, rigtig nas. Vi ønsker ikke, at den her balloon kommer til at få sat alt for meget damage ind. At den overhovedet kommer til at sætte damage ind, er lidt et problem, faktisk. Men det gode er, at vi kan lokke ham ud over i den anden side. Please spil et eller andet, jeg kan fireball. Stærkt. Sådan der. Så er der i hvert fald en lille smule fest herover. Hos mig. Jeg har ikke råd til at gøre det her. Good game. Tabte den første. Scheisse. Vi bliver freegrumped. Det er sådan set også, hvad det er. Det kan være ligegyldigt. Men det er altid et problem, når jeg møder den her lavahavn. Jeg har kun et kort til rigtigt at lave ballade imod lavahavnen, og det er de her archers. Og når han så smider en fireball afsted efter archersne hele tiden, så er det fandme svært. Målet er så bare, at man skal nå at spille 2 gange archers, inden at han kommer tilbage til sin fireball. Og når ikke man når det, så får man klask. Sådan er det. Det er sådan set et meget simpelt regnestykke. Jeg synes, vi var tættere på, end vi ofte er. Derudover så er Lavaluna også bare et sindssygt nice deck, som jeg håber på at blive god til på et eller andet tidspunkt. Jeg begynder efterhånden at nærme mig, at min Legendaries bliver level 4, hvilket betyder, at det begynder at blive rigtig sjovt at spille med. Level 3 lock, absolut overhovedet ikke sjov at spille med på nogen som helst måde. Grunden til, at den ikke er det, det er ganske, ganske simpelt, fordi at prinsessen i level 5, den dør ikke til min lock. Og det er jo selvfølgelig super nederen. Det er fint for mig, at han spiller en fireball. Det koster ham en hulens masse elixir. Og lad os se, hvad han har af defense. Det er fint forsvaret, tænker jeg ham. Den skal han have. Endnu et problem ved at være level 12. Det vil sige, at mit tårn skal bruge 3 skud på at tage en level 13 goblin ud. Level 13 tårn skal kun bruge 2 skud. Der er så mange ting, jeg kan græde over, ikke? Simpelthen fordi jeg ikke er god nok til at vinde sidst den. Ham vi spiller mod, han har tænkt level 10 Hogwarter, ikke? Og den her gang får han sick value for det.
Så det skal han have ros for. Level 10 Hogwarts er imponerende nok. Jeg skal vinde det her, ellers er det simpelthen bare ikke i orden. Rammer også nogle goblins. Desværre ikke. Hogwarts får et sving. Desværre kun et sving, men vi har stadig Knight og Archers tilbage, som hygger sig rigtig fint. Og det er fordi, han spiller den her Fireball før, som selvfølgelig rammer min cannon, og den tårn, alt er godt for ham, men han kommer også til at bruge lidt for meget elixir, 8 elixirs push, på at få skadet på mit tårn, og det kommer altså til at straffe ham bagefter, at han er så meget bagud på elixir. Jeg vil altså ønske, han snart gjorde et eller andet. Spiller Knight på samme tid, equal elixir at the moment. Jeg splitter Archers igen. Jeg smider lige et fireball her, så er der styr på sagerne. Der bliver bare logget igennem lige nu. Han har travlt. Jeg skal bare smide et par logs. Og to logs og en fireball, eller to fireballs, og så er det fint. Hogwarts kommer til at blive nakket af cannon. Det er også ok, det har jeg det helt fint med. Også, der er mange ting, jeg har det fint med, åbenbart i dag. Log, sted. Sådan der, ikke? Log afsted. Nej, det var ikke nok. Issue med en level 10 fireball findes stadigvæk. Det gjorde ikke så meget i det her spil her. Men altså, vi får hede den hjem, takket være Lock og Fireball. Og det er sindssygt vigtigt, at man ved, hvornår det er, at det er tid til at spille Lock og Fireball. Ikke tage for store chancer. Bare få value for det de gange, man kan. Tilbage, hvor vi startede. Og please, en win mere. Det vil være sindssygt stærkt. Så er vi i hvert fald bedre, end da vi startede den her film her. Hogwarts, Ice Spirit er stedet. Han spiller musketer i den gale side. Det er godt, han har også en tornado. Det er knap så godt, men vi får trods alt et sving ind. Og alt tyder på, at vores modstander har et Hog Cycle deck. Det er det, de lugter af, når de kører, som de gør der. Ice Spirit gør det rigtig godt. Den løber simpelthen ind og freezer noget, der overhovedet ikke behøver at blive freezet. Musketer får ikke nogen sving. Det vil godt lide. Sygt dårlig Ice Spirit for mit vedkommende. Det kan vi ikke så godt lide. De her Ice Spirit, eller de her goblins, det er bare noget rigtig rod. Åh, koncentration. Fuck, hvor får han vild value for det der. Det er lige i overkanten, synes jeg, hvordan han kan få skadet så meget på mit tårn, mens jeg bare står og kigger. Og jeg har selvfølgelig ikke lyst til at spille Isis i samme side, fordi han har Fireball. Det ville bare give mig en masse ubehagelige problemer, hvis jeg gjorde det. Intet value overhovedet for det, jeg har gang i her. Men han får forhåbentlig heller ikke sat noget damage ind på mit tårn. Hvordan kan jeg freeze ham og alt muligt? Og nu begynder jeg at blive en lille smule frustreret over situationen. Det var en Hogwarts, Louis. Begynder jeg en lille smule irriteret over, at ingenting fungerer for mig lige nu. Jeg får klø. Kæmpe klø. Og han får fandme syg value for at det lagger også nu. Ikke fordi det gør det bedre, men det er ligegyldigt. Good game, well played. Jeg spiller helvedes til. Og den sap der, ikke? Den er eddermame god gang i.
Jeg er lige så godt lade være med at gøre et eller andet. Fordi det, han har alligevel sabben, og det der gør, at det her bliver så svært, er selvfølgelig først og fremmest fordi jeg fucker op med min Hog Rider, og ikke får value for den overhovedet på nogle som helst tidspunkter, og ikke kan counter hans Hog Rider, men det er også fordi, at jeg overhovedet ikke formår at få presset ham på nogle som helst tidspunkter. Hans cycle, han har et dyre dæk end mig. Han har en musketær, som koster 4 elixir. Han har goblins, der koster 2 elixir. Det er altså to kort, som er 1 elixir dyrere end mit, og på intet tidspunkt overhovedet i spillet får jeg outcyclet ham på nogen som helst måde. Og det er bare ikke i orden, Louis. Det skal kunne lade sig gøre at outcycle min modstander, når han har et dyre dæk. End jeg har. Og hvad er det? Hvad fanden, altså. Jeg rammer alligevel max elixir. Og sandsynligheden for, at han har noget R, såsom Minion Horde ish, er relativt lille. Vi ville selvfølgelig sindssygt gerne have haft en lock nu, som jeg lige har skiftet ud. Men det er så typisk, ikke? Well played. Ah, fordelen er enkelt, at vi har en gang Zap, så vi kan gøre noget ved hans Inferno Tower, hvis det skulle vælge at dukke op på et tidspunkt. Boom. Value for min Hog Rider. Value for min Archer. Value for min Zap. Det var fint, det her. Det var faktisk rigtig godt. Men en lille smule frustreret over, at jeg taber den, jeg taber før. Det var altså ikke nødvendigt, fordi han var ikke bedre end som så. Tænk ind på, at vi counter hans Goblin Barrel rigtig, rigtig godt. Og vi har fuldstændig styr på en modstander, der spiller et lockbait deck. Så det er sådan set også ganske udmærket. Zap oven i alt det her. Det giver kun mening at gøre det. Vi får sick value for situationen her. Og vi kan fireball hans Goblin Barrel ud, når den kommer lige om 2 sekunder. Så det er sådan set ganske, ganske udmærket. Afsted med den her igen. Han kommer til at spille sin Infernal Tower. Det har jeg det så fint med igen. Fordi så kan vi outcycle ham bagefter. Og Princess, jeg er ligeglad med Princess. Jeg har sådan nogle fine counters imod den her Princess her. Så det må vi tage til den tid. Jeg tænker, så cykler han fandme hurtigt hen til den Inferno Tower. Jeg tror, vi er nødt til at gå i gang med den store fireball. Hvis vi nogensinde skal vinde den her kamp her. Og det skal vi. Vi skal vinde den her. Det er simpelthen ikke i orden, hvis ikke vi vinder den. Han har bare Inferno Towers overalt i det her spil her. Vi skal bruge 2 fireballs mere, nu begynder han at rocket. Det kan vi ikke så godt lide. Det vil sige, at vi skal have gang i hele arsenaleriet nu. Åh, for tidligt sat. Men Hog Rider får 1 sving, det vil sige, at den her, den er i hus. Super fint. Og altså, der hvor at det ligesom bliver afgjort. Det er lidt i den her Rocket-situation. Det er 6 elixir. Det er altså 3 elixir mere, end han brugte før på sin Goblin Barrel. Og så får vi altså straffet ham godt og grundigt. En 8. plads er på en med Goblin. Kom så, en win mere, og så lukker vi. Det må være så fint. Det må være. Men det kunne være fedt at komme i top 2. Kæft, hvor kunne det være fedt lige at få den hed hjem. Hog Rider afsted, og jeg kan ikke helt finde ud af, hvad der fungerer bedst, om det er Zap, eller om det er, det her det kan vi næsten ikke lade være med.
eller om det er Lok, der er trækket i mit dæk. Lidt irriterende, at vi ikke får den sidste med Baron med, men man kan jo ikke ramme det hver gang. Grunden til, at jeg spiller de her små skeletons, det er først og fremmest, fordi at det holder min archers lidt mere i live, end hvis jeg ikke har spillet dem. Bowler rammer ikke Ice Spirit. Det er eminent. Det betyder, at vi står i en sindssygt god situation, hvor at vi er nødt til at fireball. Og jeg spiller min cannon for sent. En sindssygt god situation, hvor at mine skeletons vælger at dirigere retning på Royal Giant. Det var ikke det, jeg ville sige. En sindssygt god situation, hvor at... Nu har jeg allerede glemt det. Jeg har ikke engang husket, at det var, der var en sindssygt god situation, fordi jeg har sagt en sindssygt god situation 18 gange inden for de sidste 30 sekunder. Hvis jeg nu havde fireballing, så havde det været fedt, fordi at han har sin barbarians i rotation, og så havde jeg virkelig kunne få value for det, jeg havde gang i dag. Det er, hvad det er. Boom, boom. Ja. Bowler. Han bruger eddermame med noget juice på. Og forsvare imod det der, vi skulle have fireballet før. Da vi kunne få value for det. Men det gjorde vi ikke. Og det var fordi, vi håbede på, at han ville spille noget andet. Jeg tænker, så får han heller ikke noget som helst value for sin bowler. Fireball ind her. Se om vi kan ramme et par barons. Vi kan i hvert fald ramme bowler. Et tårn og en Ice Wizard. Verdens absolut dårligste cannon. Det eneste, den gør gavn, det er, at den står og distraherer. Ouch. Ej, hvor er det ringe! Louis, den cannon, den sad overhovedet ikke, hvor den skulle. Det var, tænker jeg, meget fint. Så har vi en mulighed for at lave et comeback her. Vi er stadig i live. Vi er stadig i live. Hogwarter, et sving. Nej, shit. Good game. Oh. Uanset hvad, så er det i hvert fald et sjovt spil at spille. Men... Åh, hvor er det irriterende. Og hvis jeg bare havde ramt den cannon igen, ikke? Det er altså de små ting, der gør, at jeg ikke får hed sejrene i hus. Og jeg er 100 på. Jeg sætter mig ned i sofaen. Jeg har sagt det tusind. Jeg siger det i hver video, fordi jeg er så irriteret over, at det ikke fungerer for mig, når jeg står heroppe. Men sætter jeg mig ned i sofaen, så er 100 på, at jeg vil vinde de her små dueller her, hvor at det er små ting, der gør forskellen. Fokus, Louis. Ikke noget med at klynke, så hellere lad være med at snakke lige så meget. Allerede her har vi lavet første fejl, ikke? Anden fejl. I form af at spille de her skeletons ud, der var grund til det. Det er sådan set udmærket det her. Hvis ikke han gør mere end det her, så vil vi få value for Hogwarteren. Hogwarteren. Og vi er selvfølgelig klar på at spille cannonen, hvis den der Hogwarter skulle være kommet. Det gjorde den ikke, så var der selvfølgelig ingen grund til at spille cannonen. Men vi får taget musketeren ud, og det kan vi selvfølgelig godt lide. Og vi får også taget Hogwarteren ud. Jeg er altid lidt i tvivl om, om den når tårnet, når man gør sådan der. Men level 13 er 100 på, at den level 13 tårne er 100 på, at den ikke gør. Men med level 12 synes jeg af og til, at den gør det. Og det er jo selvfølgelig ret irriterende, når man selv er level 12. Men det er jo vigtigt at vide, om man skal reagere på sådan en Hogwarter, der løber ene og alene ned mod ens cannon og ens tårn. Fortsætter bare med at fireball den her musketer her, som fordi den er så belastende at spille imod.
Det er fint nok. vi kommer overhovedet ikke til at få noget tower damage med andet end fireballen. Men vi fører, og vi har ikke mistet noget liv på tårnet. Så hvad er der at brokse over? Det kan jo være, at vi på et eller andet tidspunkt kan ramme kanonen. Okay, what the... Flying Hogwarter is going down. Det er fint, vi har fuldstændig styr på ham, rent defensivt. Må man sige. Små skeletons. Jeg ved ikke lige, hvad min Hogwarter laver her. Louis! Crap! To fejl i streg. Det er ikke optimalt. Den her gang står min cannon rigtig, rigtig lækkert sted. Hvor den virkelig kan få lov at... Han spiller vist også på en uafgjort det her, fordi ellers så var det... En lille smule fæsen. Ja, ja, du er level 13, bla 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 bla. Grin du bare. Grin du bare. Du har brugt så mange penge på det her spil her, ikke? Det er fint nok. Det er fint nok. Det er kedeligt tv, men tænker jeg, så taber vi ikke. Good game. Lille smule kedeligt, ikke? At spille på en uafgjort allerede nærmest i starten af spillet. Men sådan er det nu engang. Vi taber ikke trofæer, og det er sådan set fint nok. Han er jo ufattelig glad for at have formået at spille uafgjort. Wow! Level 11. Musketer. Kom så. Hiv nu ind i en win, ikke? Det ville være dejligt, hvis det kunne lykkes. Vi møder en level 12, det vil sige, at hans tårne er weak i forhold til det, vi plejer imod. Han spiller med Ice Wizard, det er en lille smule spændende. Jeg håber ikke, at han kører et Royal Giant deck, som vi tidligere har set. Det lugter det ikke af, når han så bagfra spiller en Knight. Det må man sige, det var fint forsvaret det her. Selvfølgelig bruger vi tre elixier på at tage hans minions ud, men bowler, ikke? Bowler, tornado, hogwarter, minions, ice wizard. Det er fandme, altså selvfølgelig er hogwarter en offensiv kort, men resten er der engang defensiv. Grunden til, at jeg spiller skeletons, det er, fordi jeg prøver at holde min knight i live, så længe jeg nu kan. Og håbe på, at vi kan outcycle ham. Han kommer til at skade på tårnet med Hogwarteren. Han får formentlig to sving. Men vi har også skadet rigtig, rigtig fint på hans tårn. Så win for os i den her situation her. Og især når han har et relativt dyrt dæk, altså et dæk, der er dyrere end mit, så burde jeg kunne vinde ved hjælp af Fireball. Og Zap nu, jeg var lige ved at sige Lock, det er fordi jeg normalt spiller med Lock, men lige i PC er vi gået over til Zap'en, fordi jeg var træt af Locken. Og det kunne være rart, hvis vi bare kunne vinde den relativt sikkert ved hjælp af spells inden for det sidste minuts penge her. Jeg skal nyse. Fireball. Value. Mega value. Det vil jeg selvfølgelig godt lide. Det er vi selvfølgelig ikke så godt lide det der. En fejl fra min side af. Mere der sikkert at sige til det. Faktisk en ret stor og rimelig betydelig fejl. Come on, Huggy. Et sving. Nice. Ej, hvor skal jeg nys.
Og vi skal selvfølgelig huske på, at han har lightning spell, skulle jeg til at sige. Det har han jo så sjovt nok ikke mere. Der er styr på sagerne, det vil vi godt lide. Slam, sådan der, spell damage, you got it. Det var så fint, og vi er stadig ikke kommet videre overhovedet. Kom nu. Et win mere, problemet er, at hvis jeg får et win mere, så kan jeg se den der anden plads lige pludselig. Og så har jeg jo lyst til at gå efter den. Oh, det bliver nogle lange videoer. For en uge siden optog vi kun, stort set kun, 60 spils videoer. Nu er jeg så ude i, at jeg slet ikke har styr på, hvor mange spil vi spiller. Men i hvert fald, så betyder det, at man kan få lov at se processen i Trophy Push, hvor sindssygt lang tid sådan noget kan tage. Alle spiller med Tornado lige PC, åbenbart. Det er det nye kort. En lille smule belastende. Hvor er det tarveligt. Hvor er det tarveligt, det der. Og vi møder også en, som bare er en idiot at høre på. Nu var jeg lige så godt humør, ikke? Og så bagefter vælger min iPad ikke lige at reagere, når jeg ligger. Okay, jeg har mange undskyldninger. Det er nederen at høre på, det er jeg ked af. Og hvis vi vinder den her, så skal der sådan en bad manners for fuld hammer. Fint nok, det styrer du selv, det der. Hvordan kan vi ikke ramme? Grunden til, at jeg spiller min egen spyt, det er fordi, jeg er 100 på hans zapper. Og det ville være noget rigtig rod, hvis han gjorde det, men det gjorde han så ikke alligevel. What the fuck? Altså, hvordan skal jeg nogensinde gøre noget ved det der? Jeg er frustreret lige nu. Jeg kan simpelthen bare ikke få dem i hus. Og han er en... Det er også fordi, han er en idiot at høre på. Jeg spiller helvedes til, og det går totalt i panik her til sidst. Og det betyder nok, at man skal stoppe med at spille ladder for en stund endnu. Han har rocket, så der er ikke så meget at gøre i situationen her. Det er hvad det er. Det er trods alt bare et spil, og det er selvfølgelig psykoirriterende at tabe, men... Giv mig til i morgen, så er jeg 100 på, vi ligger i top 2. Nu er jeg ind, sætter mig på sofaen og nakker dem. Sådan nogle typer som ham her, ikke? Han skal bare ned med nakken. Det kan godt være, at han ligger nummer 421 i verden. Wow, med en max level account. Wow, du er virkelig dygtig. Men når man opfører sig sådan der, så fortjener man bare at blive... Ja, mere vil jeg ikke sige her på YouTube. Vi er gået ned og ligger lige præcis nummer 9 i Danmark. Oh. I morgen er vi klar med en Louis, der er top 2 i Danmark. Sådan er det. Væk fra det her 4.118 i verden. Crap. Vi skal op. Hvis I alligevel skulle synes med den video, giv den lige en thumbs up. Glem ikke at subscribe, så du altid ved, hvornår der kommer nye videoer om Clash Royale på dansk.